Det er jo helt vildt. Det er bare helt vildt. Det går simpelthen ikke. Det går simpelthen ikke. Nej, det kan jeg simpelthen ikke. Jeg ved heller ingen chauffør jo. Simpelthen ikke. Og jeg er simpelthen så ryster nu. Det er simpelthen helt vildt det her, synes jeg. Nu skal du passe på. Jo, nej, for helvede. Kun for mig, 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 kun for mig. Hi, my name is Merete, and I live in Denmark, and I would love to make this video for you in the YouTube, because I would love to be famous, like some others, but I would love to do it as well. I can show you some examples of what I can do. I love makeup, and I think I'm good at it with the lipstick and then I can show you how to make masks, because I make masks so this is like torskerov. Okay, so now I have shown you some things I can do. Tell me anything else you would like me to do, because I will do it. I will just do it. So thank you, bye. Hvor stinker jeg torskerov. Ej, har du set? Busserne i Gøvle? Hvad så? Hvad vil han? Jeg ved det. Prøv at se alle de cyklerne. Nej. Jeg ved simpelthen ikke, hvor vi er på vej hen. Vi skal have noget tøj, og så skal vi, når vi kommer til Bornholm, så skal vi så... Ja, den har jeg jo købt i Tøvnhaven. Det har jeg, ja. Nej, noget rødt. Nej, syng nok for helvede. Det må du aldrig lade en sjov igen. Jeg er simpelthen så glad for mit hat. Det er jo flot. Plan. Ja, vi er otra cosa. Jeg vil lige ved at blive fanget. Men der er jo simpelthen så mange mennesker her. Var du ikke bange første gang, du var her? Jo, det var jeg faktisk ved. Nej, det var ham på TV-avisen. Nej, vi skulle have spurgt. Der skal jeg simpelthen op. Ej, tror du godt det? Nej, for helvede. Kan jeg lige finde det? Jo. Jeg er helt overvældet. Godnat. Hvor er du glad for, at jeg har mødt sådan en dejlig mand som dig. Ups.